Nu er vi ude at træne Caleb, og det, det handler om her, det er faktisk, at man skal være lidt mere... Vi prøver at være lidt mere loose i det. Det vil sige, at vi går med meget løs snor, og vi varmer ham egentlig op til, om lidt, så skal vi ud og gå på vejen. Og Caleb, han er sådan en hund, der godt kan lide at scanne rigtig meget og kigge på ting. Han bruger meget tid på at kigge, og det går ikke spor. Vi venter bare på ham, og når han så kigger, så er det, man kan kalde dem ind. Fordi så er han sammen med dig, eller så lever han lige ude ved et eller andet, han kan se. Han er jo heller ikke mere end 10 måneder, så han vil jo gerne se verden, og det skal han jo også have lov til. Så vi lader ham egentlig prøve at se, hvor god han er til at administrere den her frihed, Martina giver ham, at tilvælge hende og fravælge det andet. Og når han så fravælger Martina, så lader vi ham bare gå ud og stå og scanne på det, han scanner på. Og så venter vi på, at han kommer ind igen, fordi med tiden, så vil det blive sådan, at så er han meget bedre til at være sammen. Se, nu venter vi bare. Så kom han ind igen hurtigt. Og det er jo det, vi gerne vil have. Det er i orden, du kigger. Han tilvælger alligevel, Martina kommer ind igen. Så det var lige lidt her med Caleb. Kan I have en god dag derude?